Hej, det er i dag den 21. november. Jeg vil lige gøre en meget kort status over, hvordan de politiske meningsmålinger er. Den sidste politiske meningsmåling er fra den 16. november, så den der mix-skandal er ikke rigtig kommet med i det her. Det vi i hvert fald kan se nu, det er, at de radikale venstre er blevet ramt. Det er ikke signifikant under valgresultatet i de sidste 6 målinger, og så vil vi se på status for den røde blok. Til venstre, der er de radikale venstre, så jo i sidste folketingsvalg fik 8,6% af stemmerne. Så jeg har sat en rød streg ind her, der viser grænsen for, hvis de falder under den her streg her, så må vi sige, at de er signifikant under valgresultatet. Og det er det altså så i de sidste 6 målinger her. Så hvis det bliver udskrevet valg nu, så vil en del af folketingsgruppens medlemmer ikke blive genvalgt. Lidt det samme argument, jeg brugte, da jeg snakkede om svingstater, og hvorvidt Joe Biden ville vinde Pennsylvania eksempelvis. Der var masser af målinger, der var klart viste, at han ville vinde. Man kan så sige, at det vi spørger om her, i de her målinger her, det er, hvad ville du stemme på, hvis der var valg i morgen? Og det er der jo ikke. Det man spurgte om over i USA, det var jo, hvad vil du stemme på ved det kommende præsidentvalg? Så det er en lille smule anderledes spørgsmål, mere direkte spørgsmål. Så her er der ligesom plads til at være utilfreds med sit parti, uden det har, så må sige, katastrofale konsekvenser. Så kigger på den røde blok her. Så den sidste måling her, der er de faktisk igen krøget over den der grænse over de 53%, og det vil sige, nu ligger de altså signifikant i den sidste måling over de 50%. Og det betyder jo så, at de stemmer, som de radikale venstre mister, de må jo så være gået til Socialdemokratiet, SF eller Enhedslisten. Det er der defineres som den røde blok. Socialdemokratiet, radikale venstre, SF og Enhedslisten. Så har jeg også vist den borgerlige blok hernede, som jeg har defineret som Venstre, Konservative, Liberale Alliance. Så der er altså stadigvæk et stykke op fra den til de 50%. Det vil sige, at de skal i hvert fald have Nye Borgerlige og Dansk Folkeparti med. Og det jeg så ikke har taget med her, det er Veganerpartiet, Stram Kurs og Alternativet, og hvad der ellers måtte være, der stiller op Kristendemokraterne. Så det var en status den 21. november. Hej.